Det er nu blevet en tirsdag, den 2. juli 2019, og jeg sidder her med en film foran mig, der blev optaget søndag den 30. juli på Varde Motor Arena. Den omhandler U21 semifinale for 500cc kører, og der var et felt på 16 kører, der stillede op til denne match. Det må jeg nok sige at være nogle af de unge, fremadstormende U21 kører, der er tale om. Der er indtil flere af disse kører, vi vil komme til at høre om i fremtiden. Jeg kan dog ikke sidde her og afgøre, hvem det bliver osv., men der er for mig ikke nogen tvivl om, at der er skillige af dem, der vil fortsætte med at køre Speedway en rumtid endnu. Og det er jo for så vidt glædeligt. Vejret, det var fint. Og ja, hvad kan man så ellers sige? Man kan kun sige, at det er. Jeg tror nok, de alle sammen vil forsøge på at score så mange point som muligt. Det er jo også nødvendigt for at komme videre i denne match. Og vi får jo så se, hvem det er, der løber af med de flest indkørte point. Men hvorom alting er, der vil vi gå til stålet. Herom er der ingen tvivl. Og derfor skulle vi så bare komme i gang her med heat nummer 1. Der har vi tre kører, nemlig i rød Christian Theisen, i hvid Sebastian Mortensen og i gul Esben Jerring. Og der er Christian Theisen jo så ganske afgjort den mest erfarne, i det han er en af dem, der har set år på banen som speedwaykører i forhold til Esben Jerring, mens Sebastian Mortensen han også har en del erfaring. Så der kan man sige, at der er Esben Jerring jo nok den, der er kommet op imod to kører, der er lidt ældre og lidt mere erfarne, end han selv er. Men det plejer nu ikke at genere Esben Jerring synderligt meget. Han er også en af dem, der virkelig forstår, at vi kan få en sag i bund, når det gælder. Men i det her heat, der sker der så det, at der indtager Christian Theisen i rød førstepladsen. Og så ligger i gul Esben Jerring på andenpladsen, mens Sebastian Mortensen i hvid er på tredjepladsen. Og det bliver den stilling, der bliver gældende, når kørende de kører om målstregen. Det blev en sikker heat-taget her til Christian Theisen i heat nummer 1. Anden plads, Esben Jerring, og tredje plads, Sebastian Mortensen. Heat nummer 2. Rød, Kenneth D. Jørgensen. Blå, Markus Birkenhose, hvide, Jonas Knudsen og gul, Emil Breum. Og det er også fire indhusfilte kører, der er på banen her, og de går virkelig også til den. Det er helt utroligt at se den lyst, de udstråler. Og det er, som det kan ses, i gul Emil Breum, der er indtaget førstepladsen, mens blå Markus Birkenhose ligger på andenpladsen, og hvid Jonas Knudsen ligger på tredjepladsen. Og så ligger i rød Kenneth D. Jørgensen på fjerdepladsen. Det er den stilling, der er gældende i øjeblikket. Og det blev en sikker hitsejr til gul Emil Breum, anden plads Markus Birkenhose, tredje plads Jonas Knudsen og fjerde plads Kenneth D. Jørgensen. Hit nummer 3. Blå Mathias Nielsen, hvid Marius Nielsen og gul Kasper Andersen. Og der er det Kasper Andersen, der har indtaget førstepladsen. Mens Mathias Nielsen i blå ligger på andenpladsen, og så hvid Marius Nielsen ligger på tredjepladsen. Kasper Andersen og Mathias Nielsen er jo gamle klubkammerater på Esbjerg Motorsport. Og hvis ikke jeg tager rejsfejl, så tror jeg, at de er fuldt ad fra de kører PV op over 85'erne, og så nu, hvor de kører 500, der kørte de også en tid som i Esbjerg Motorsport. Men Mathias Nielsen, han er fortsat i Esbjerg, mens Kasper Andersen er i Grindsted i øjeblikket. Det blev en sikker heat-sejr her til Kasper Andersen. Anden plads Mathias Nielsen og tredje plads Marius Nielsen. Heat 4. Rød Niklas Clausen. Blå Jonas Seifert. Hvid Kevin Juhl Petersen. Og gul Jannik B. Sørensen.
Hvordan er det i øjeblikket, Janne B. Sørensen, der har indtaget førstepladsen? Andenpladsen, blå, det er Jonas Seifert. Og tredjepladsen, det er hvide, Kevin Jon Petersen. Og fjerdepladsen, det er rød, Niklas Clausen. Men der er i øjeblikket, som det kan ses, en vældig kamp imellem Janne Sørensen i gul og blå, Jonas Seifert. Og der er ikke nogen tvivl om, at med det kendskab, vi har til Jonas Seifert, så vil han forsøge at overhale. Og det er jo lige nøjagtigt det, han gjorde her. Og det er jo desværre en af den slags ting, der sker. Og på den måde så kunne Jonas Seifert indtage førstepladsen, og så skubbede han derved Janne B. Sørensen ned på andenpladsen, og tredjepladsen ind igennem Lofisen, og fjerdepladsen Niklas Clausen. Pist nummer 5. Rød, Janne B. Sørensen. Blå, Christian Theisen. Hvid, Kenneth B. Jørgensen. Gul, Marius Nielsen. Så sker det, at hvid, Kenneth B. Jørgensen udgår på et tidspunkt af hele. Vi har ikke nogen egentlig årsag, men det kunne være en teknisk defekt af en eller anden art. Og det er stadigvæk, som det kan ses i blå, Christian Theisen på første plads, og anden plads, Janne B. Sørensen i rød, og tredje plads, Marius Nielsen i gul, og så udgår hvid, Kenneth B. Jørgensen, som jeg nævnte i starten. Og det er det her, det vil hisse sig til Christian Theisen i blå. Disk nummer 6. Rød, Jonas Seifert, og gul, Jonas Knudsen. Og der er det gul, Jonas Knudsen, der har indtaget førstepladsen. Men jeg tror nok, jeg vil anbefale Jonas Knudsen at indstille bagspejlene godt og holde øje med, om jeg så en fire ryggen. For med en Jonas Seifert på baghjulet, der kunne det godt give problemer. Seifert, han ligger der på lur, og hvis Jonas Knudsen udviser den mindste svaghed, så er jeg helt sikker på, at den vil blive udnyttet øjeblikkeligt. Men indtil videre da, kører Jonas Knudsen med en fantastisk autoritet, og der er ikke nogen tvivl om, at han har Edelsen med fantastisk ilden indtaget den første plads, og den tror jeg ikke, han giver det på. Men det sker sig så lige et lille uheld her, kort før målet. Og det er således, at det udløser, at det bliver Jonas Seifert, der vinder i nummer 6. Jeg tror, at det skyldes, at Jonas Knudsen ramte et eller andet lige forstøjen sving 4, og det brækker ham ud af kurs. Og han var vist tæt på at styrte, sådan så det i hvert fald ud. Så det bliver en sikkert hisser, at Jonas Seifert i nummer 6. I nummer 7, rød, Marius Nielsen, blå, Niklas Clausen, hvid, Markus Birkenmose, og gul Sebastian Mortensen. Og der er det røde Marius Nielsen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid Markus Birkemose på andenpladsen, og tredjepladsen gul Sebastian Mortensen, og Niklas Clausen i blå ligger på fjerdepladsen. Så sker der desværre det for Markus Birkemose, at han mister herredømmet over hans speedwaymaskine og rammer ind i barrieren. Og således blev det så Marius Nielsen, der vandt heat nummer 7, andenplads Niklas Clausen og gul Sebastian Mortensen på tredjepladsen, mens Markus Birkemose desværre udgår af heatet i det, han styrtede kort før målet. Disk nummer 8. Rød, Esben Jæger, blå, Emil Brøm, hvid, Kasper Andersen, gul, Kevin Jon Petersen. Og der er det igen Kasper Andersen, der har indtaget førstepladsen i hvid hjælp. Anden plads, blå, Emil Brøm. Tredje plads, rød, Esben Jæger, og gul, Kevin Jon Petersen på fjerde plads. Det er den stilling, der er gældende her i 1908. Kasper Andersen, han udstråler også en fantastisk ros
og autoritet. Han bliver godt nok vanskelig at indhente. Og han kan der, om et øjeblik, gøre mål som sikker vinder af i nummer 8. Anden plads i min højre, tredje plads af Jæs og fjerde plads gennem Jonas Kirsten. Heat nummer 9. Rød Jonas Thyssen. Blå gennem Jonas Kirsten. Hvid Christian Theisen. Og gul Mathias Nielsen. Og der er det Mathias Nielsen, der er kommet bedst fra start. Han har indtaget førstepladsen. Og så ligger i rød Jonas Thyssen på anden pladsen. Og hvid Christian Theisen på tredje pladsen, og blå Kevin Lundqvist på fjerde pladsen. Og der ser ikke ud til at ske ændringer i denne stilling. Det er stadigvæk gul Mathias Nielsen, der ligger til en sikker hitsejr her i hit nummer 9. Anden pladsen, den tilfælder Jonas Thyssen i rød. Hvem mindre der sker nogle forandringer. Og så tredje plads, hvid Christian Theisen, og fjerde plads, blå Kevin Lundqvist. Heat nummer 10, rød Kasper Andersen, blå Kenneth Jørgensen og hvid Niklas Clausen. Og der er det igen i rød Kasper Andersen, der med stor og fin autoritet har indtaget første plads. Anden plads, hvid Niklas Clausen og blå Kenneth Jørgensen på tredje plads. Så nærmer vi os mål for så vidt angår heat nummer 10. Det bliver her om et øjeblik en sikker heatsejr til Kasper Andersen. Hvid Niklas Clausen på anden pladsen og blå Kenneth B. Jørgensen på tredje pladsen. Og så har vi heat nummer 11 om et øjeblik. Og det bliver her en sikker heatsejr til Kasper Andersen. Og så har vi her heat nummer 11, som jeg sagde lige før. Og den er altså bare problematisk. I den første start, der er der starturo, og alle de får lov til at komme med i omstarten. Og så er der en ny start her, og der sker så det, at der er et lille sammenstød her imellem to kører, og derfor det er rød og blå, der støder sammen, og derfor så bliver heatet stoppet, og så bliver det en ny omstart. Og der er der også problemer. Der er der et eller andet imellem hvide blå hernede, der udløser, at blå og hvide er i berøring, så ledes at blå styrter, og det udløser så, at hvid bliver udlukket, altså til Bastian Mortensen, og så sker der det, at der bliver etableret en ny omstart, og så er der sådan tre kører tilbage, og det er i rød Emil Breum, og blå Marius Nielsen, og gul Jonas Seifert. Det var bestemt noget af en hård nød at knække, og det er jo også en af den slags, hvor man virkelig skulle holde tungen lige i munden, fordi at, hvad var nu årsagen til, og så videre og så videre, og sådan blev det faktisk ved. Men her i den sidste og endelige omstart, der er det altså, som det ser ud lige nu, en sikker heatsejr til gul Jonas Seifert. Anden plads rød Emil Breum, og tredje plads blå Marius Nielsen. Således sluttede heat nummer 11, endelig. Heat nummer 12. Rød Jannik B. Sørensen. Blå Esben Bjerrild og gul Markus Birkemusen. Og der er det Jannik B. Sørensen rød, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i øjeblikket Markus Birkemusen på anden pladsen. Og blå Emil, eller undskyld Esben Bjerrild på tredje pladsen.
det bliver her en sikker hissejr til Janne Sørensen om et øjeblik, mens Markus Birkemose bliver nummer 2 og Blå Vesten Gjerrig nummer 3. Blot hissejr til Janne Sørensen. Heat nummer 13. Rød Markus Birkemose, Blå Kasper Andersen, Hvid Jonas Seifert og Gud Christian Theisen. Og der er det igen Kasper Andersen, der viser hans fantastiske autoritet. Han har indtaget førstepladsen på ny, og så ligger de røde Markus Birkemose på andenpladsen, Hvid Jonas Seifert på tredjepladsen og Gud Christian Theisen på fjerdepladsen. Det er bestemt et felt med fire kører, der alle sammen har en personlig fin speedway-styrke. De er dygtige speedway-kører alle fire, og der må man jo bestemt sige, at det er lykkedes Kasper Andersen at få lavet et setup, der virkelig matcher Varde Motor Arena. Og det må jo siges, at han udnyttede det til maksimalt personlig fordel. Det blev igen en sikker hissejr til Kasper Andersen, andenplads Markus Birkemose, tredjeplads Jonas Seifert og Gud Christian Theisen. Heat nummer 14, Blå Janne B. Sørensen, Hvid Emil Breum og Gud Mathias Nielsen. Og der er det i Hvid Emil Breum, der er som bedst for start. Og så ligger i Gud og Blå, Jannik B. Sørensen og Mathias Nielsen og kæmper om 2. og 3. pladsen. De er bestemt rent køreteknisk næsten lige stærke. Og det er ikke godt at vide, hvem det er, der løber af med sejren. Men indtil videre, der er det Emil Breum i Hvid, der har indtaget 1. pladsen. Og så ligger i øjeblikket i Blå, Jannik B. Sørensen på 2. pladsen og 3. pladsen i Gud, Mathias Nielsen. Det blev en sikker hissejr her til Emil Breum. Heat nummer 15. Rød Kevin Juhl Petersen. Blå Sebastian Mortensen. Gul Kenneth B. Jørgensen. Og der er det i gul Kenneth B. Jørgensen, der er kommet bedst for start. Han har indtaget en fin førsteplads. Andenpladsen, den tilhører i øjeblikket i rød Kevin Juhl Petersen, mens Sebastian Mortensen i blå ligger på tredjepladsen. Så laver Sebastian Mortensen en fantastisk flot overhaling her af Kevin Juhl Petersen og bringer sig derved op på andenpladsen. Det vil sige, at det gjorde han for en kort stund, men så blev han igen overhalet af Kevin Juhl Petersen. Og det blev en andenplads, altså førstepladsen blev Kenneth B. Jørgensen, og andenpladsen blev Sebastian Mortensen og tredjepladsen Kevin Juhl Petersen. Men det var dog en flot match, der var imellem Sebastian Mortensen og Kevin Juhl Petersen. Den gik så ud til Sebastian Mortensen på fordel, men det er jo den slags ting, der sker. Heat nummer 16. Rød Marius Nielsen. Blå Jonas Knudsen. Hvid Esben Gjerrig. Og gul Niklas Clausen. Og der er det i blå Jonas Knudsen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i gul Niklas Clausen på andenpladsen. Og Esben Gjerrig i hvid på tredjepladsen. Og rød Marius Nielsen på fjerdepladsen. Og det blev her en sikker hissejr til Jonas Bielen, til Jonas Husen i heat nummer 16. Heat nummer 17. Rød Christian Theisen, blå Emil Breum og hvid Niklas Clausen. Og der er det Christian Theisen, der i rød, der har indtaget 1. pladsen. 2. pladsen, Emil Breum i blå og hvid Niklas Clausen på 3. pladsen.
Det er fortsat i rød Christian Theisen, der ligger på førstepladsen. Anden plads blå Jimmy Breum. Og tredje plads hvid Niklas Clausen. Og det var den stilling, der var gældende her, hvor kørende kørte over målstregen. Is nummer 18. Rød Marius Nielsen. Hvid Markus Birkenmose. Gud Kevin Lopierten. Og der er der en vældig kamp imellem de røde Marius Nielsen og hvid Markus Birkenmose. Men indtil videre ser det ud til, at det blev Marius Nielsen i rød, der tager bedst ud af den nærkamp og har herved indtaget førstepladsen i heat nummer 18. Mens Markus Birkenmose i hvid ligger på andenpladsen og Gud Kevin Lopierten på tredjepladsen. Det er den stilling, der er gældende her, og kørende lige kører over målstregen. Fin hissejr til Marius Nielsen i rød. Anden plads, Markus Birkenmose. Tredje plads, Kevin Lopierten. Heat nummer 19. Rød Sebastian Mortensen. Blå Kasper Andersen. Blå Janne B. Sørensen og gul Jonas Knudsen. Og det er jo også et af de her heat, hvor det virkelig er spredt over kørende. De vil alle sammen vinde. Men hvem er det, der ligger i førstepladsen? Jo, det gør Kasper Andersen i blå. Han har faktisk hver gang, han har været på banen, scoret en fin førsteplads, og dermed også 3 point. Og det ser afgjort ud til, at Kasper Andersen, han vil gøre det en gang til, her i heat nummer 19. Anden pladsen, det er stadigvæk i gul Jonas Knudsen, og tredje plads, det er rød Sebastian Mortensen, og hvid Jannik B. Sørensen på fjerdepladsen. Men Kasper Andersen, han er fuldstændig stålsikker heatvinder af heat nummer 19. Heat nummer 20. Rød Kenneth B. Jørgensen. Blå Bjørne Seifert. Hvid Mathias Nielsen. Og gul Esben Jari. Og der er det blå Bjørne Seifert, der også med sikker autoritet har indtaget førstepladsen. Anden pladsen hvid Mathias Nielsen. Gul Esben Jari på tredjepladsen. Og rød Kenneth B. Jørgensen på fjerdepladsen. Og der er afgjort ingen tvivl om, og det er altså den her heat nummer 20, den tilfalder Jonas Seifert med mindre. Men det her med mindre, det blev ikke aktuelt, og det blev en sikker heatsejr til Jonas Seifert. Anden plads Mathias Nielsen, tredje plads Esben Jarl og rød Kenneth B. Jørgensen på fjerdepladsen. Og så ledes sluttede den her match med en sikker heatsejr til Kasper Andersen på 15 point. Jonas Seifert 13 point, Emil Breum 12 point. I øvrigt, så hjemkørte Mathias Nielsen 11 point, Christian Theisen 10 point, Jonas Knudsen 10 point, Jannik B. Sørensen 9 point, Markus Birkenmose 8 point, Niklas Clausen 7 point, Marius Nielsen 6 point, Esben Jarl 6 point, Sebastian Mortensen 5 point, Kenneth B. Jørgensen 4 point og Kevin Lopierten 3 point. Det var således resultatet af denne match søndag den 30. juni 2019 på Varde Motor Arena. Med disse ord vil jeg på Bendes og Ejnes vegne ønske jer en fortsat god sommer, og tak fordi I kigger med på vores film. Kan I have det godt?